Det, der er takken i dag, det er, at den viden, vi læste i gang omkring Matteus evangeliet, omkring jøder versus Jesus, og den, det, vi skal lave i dag, plus det her med kristne grundvilje, der skal kombineres, så finde ud af, hvad er det, Jesus er gang i? Hvad er det, der er sket her? Hvad er det, han egentlig har af plan? Det er fokus for i dag. Og måden, vi gør det på, det er først, at I læse nogle tekster. I har læst hjemme, dem skal I sidde gruppearbejde og arbejde med dem, og så skal I så bag fremlægge de tekster her, og så skal I bagefter læse Galaterbrevet af Paulus, hvor han sådan udlægger det, der sker med Jesus, sådan set, overall. Og sidste opsamling på det hele, hvor vi prøver at kombinere den her viden, vi har fået nu. Alright? Yeah. Godt. Så vi starter sådan med et gruppearbejde, hvor I er tre i grupperne, og jeg har læst tre tekster til i dag. Så vil jeg lave nogle grupper, og I skal alle sammen kigge på alle teksterne. Men nogle grupper får én særlig tekst, I skal kigge på, så man arbejder med den tekst primært, og så er de andre, som supplerer med, okay? Og fremlæggelsen bliver en tekst, en gruppe i en tekst, og de andre supplerer sig op med viden, hvis der er noget. Alright? Og vi laver den simpleste udgave for gruppearbejdets blanding ved at tælle, og jeg er 23, det vil sige, at det er med 7. Ja. Gå lige op. Vi starter. Det var Gruppe 1-2, de har tolleren og farisæeren som den primære. Gruppe 2 har kvinden utroskab som den primære. Og gruppe 5-7, de har den her om rent urent som primære. Alright? Den der skal kaste den første sten, er den som ikke sætter sig syvende. Ja, og det er der ikke nogen, der ikke har. Så der er sådan lidt derfor. Men de, så står der med de på, så kamper prøve Jesus. Og det, ja, der står, at vi er at spørge ham, om han skal stenes, eller hun skal stenes. Så sætter hun prøve, fordi altså, han siger ja. Så følger han jo, eller så er det jo ikke særlig næste kærlighed, ikke særlig kristen. Så siger nej, så går han imod, eller men nu slår hun her. Og så er han jo næsten jøde, kan man sige. Nemlig, og hvad for noget er det? Altså, det får en ud af, så er der ikke nogen af dem, der heller vil gøre det. Nemlig. Præcis, lige præcis. Det er også sådan, at man ikke gør, altså ikke for at sige, så har man ikke altså, dømmende eller noget, så er det mere sådan lovgivende på en eller anden måde. Ja. Det er også bare sådan, altså, det er svært at gøre. Jeg synes ikke, han er nogen af dem. Altså, hvad er han så? Hvis vi, jeg synes, han er alle så. Men altså, det kan man så ikke sige. Han dømmer ikke jo. Det er ikke en dommer, som siger, nå, der er det gjort. Har det gjort eller ikke gjort noget? Det er jeg ligeglad med. Selvfølgelig Guds ord ikke er sådan en fortolkning af det. Ved os. Lad være med at vaske sine nælder. Ja. Ja, sgu. Det gør en lille flue til, og så vil jeg fandt. Det er rigtigt. Jamen, altså, det er en ultimativt dårlig billedgøring, det bliver lavet. Det er bare en dårlig idé. Men pointen er klar. Ja, det er sådan en dårlig forbillede. Ja, som gruppe, til at fremlægge. Og vi gør det mere, som vi plejer at gøre, at jeg fylder tavlen ud, og så skriver ned bagefter. Så lytter efter, hvad der bliver sagt. Okay? Altså det der med jøderne mener, at det uren kommer udefra, og Jesus siger, at det kommer indefra. Det er også en modsætning, man kan se. Skal I tænke, hvordan gør det rent visuelt? Spændende. Lige præcis. Det er rigtigt. Jeg laver et schema med lige jøderne. Lige præcis. Frelse! Hvad der siger I? At jøderne, de får det ved at tilbyde Gud kun. Og at Jesus får det, og at kristne får det ved. Ja, usyndig. Ja. Kan det passe nu, at alle har sagt noget i mine timer? Kan det passe nu? Jeg tror, jeg rundt alle steder har sagt noget. Tror jeg rigtigt. Alle har sagt noget i mine timer nu, tror jeg. Ja. Det er det inden tre gange, skulle jeg sige noget.
Godt! Jeg har nu fået galetterbrød udleveret, og vi gør det sådan, at en stoplæsning, det vil sige, at vi læser. Jeg tror, jeg ikke faktisk har et ældre fået, tror jeg. Tak. Mangler en. At vi gør det sådan, at når noget, der er sært, så siger vi lige stop, og rejser os op og stiller spørgsmålet. Okay. Det kan vi stikke i også samtidig. Det kan vi stikke i. Eller hvis man vil sige noget, en pointe, jeg gerne vil fære, at sige, det her det er sådan og sådan og sådan og sådan, rejser man sig op og siger pointen. Jeg har et spørgsmål. Hvad er galater? Galater, det er der bruger i Galatien. Kan jeg få en, der gerne vil læse højt? Ja. Ja. Klart og tydeligt og langsomt. Uforstandige galater. Galater. Fik i ånden ved at gøre lovgerninger eller ved at høre i tro? Stop. Godt, det er Marie. Jeg forstår det ikke. Godt. Hvad er det, der er svært? Jamen, hvad jeg lader snakke med ånden, altså, ja. Præcis. Ånden, det er sådan, det er Helligånden. Det er den, der har fået sådan den her frelse. Så det er sådan, om årsagen til, fik I frelsen, eller noget af den stil, ved at gøre lovgerninger eller ved at høre i tro? Giver vi ind, så? Jamen altså, de har lært til Kristus, og så spørger han, hvordan har I lært til dem? Hvordan har I lært den Kristus at kende? Ja. Ved lovgerning eller ved at høre i tro? Lad mig lige høre en gang. Fik I frelsen ved at gøre lovgerninger eller ved at høre i tro? Det er sådan et spørgsmål, ikke? Eller så sådan, okay? Det her er lige præcis pointen, ikke? Tro gør, at vi bliver frelst. Hvordan hænger det sammen med de ting, vi har lært i dag, i de andre tekster, vi læste i dag? I det, Marie? Altså alle teksterne har jo vist det der med, at selvom man gør nok så meget sådan med sin krop om for at fylde lovene, så hjælper det ikke noget, den til stille, hvis man ikke tror med hjertet. Det var det, alle teksterne sådan lidt vist, og alle mennesker var syndige, og selv de syndige kan få det der med kvinden. Og der fik hun jo også syndsforladelse, på trods af, at hun var den, der havde syndet. Og det viste også bare, at alle mennesker er syndige. Yes. Skal man følge, altså du har skrevet ikke følge loven, men det er klokken. Altså, du skal ikke følge loven, men tro, men jeg tænker bare, at du skal også helt følge loven. Altså, det er lige meget med loven. Jamen, jeg vil godt, det er lige meget, men altså, man bliver tilgivet sine sønner, men man skal da ikke bare rende rundt og sønne, så meget man har lyst til. Ring lige med klokken, det der. Det er meget godt. Det er der en pointe, lige præcis. Men det handler om, at man kan ikke frelse sig selv ved at følge loven. Det kan man ikke. Nej, det tror jeg godt, men jeg synes bare, jeg føler bare, at det er forkert at skrive, at man ikke skal følge loven. Og på den måde, det lyder bare som om, at du bare gør lige, hvad du vil, så længe du tror. Og jeg synes bare ikke, det er i orden. Det er i orden. Men der vil ske det ved den kristne, at fordi den kristne tror, så vil man handle det kærligt. Giver det mening? Kan I se? Ja. Ditte? Jeg tænker også, at det ikke et eller andet sted lidt paradoksalt? Fordi hvis man erkender, at man så, eller hvis man så føler, at nu har man ligesom gjort nok for at få frelse, så er man jo syndet i det, man har erkendt, at man har fået frelse. Det er det faktisk, han gør, ikke? Jo. Jeg har gjort nok. Jeg er frelst. Jeg har gjort nok. Jeg har gjort det i 10.000 år. Ja. Jeg er frelst. Ja. Så kan man nogensinde vide, om man er blevet frelst? Det kan det ikke. Nej. Præcis. Det ikke lige præcis. Og det er jo altså noget, alle de tre tekster, vi har arbejdet med, den her ligesom handler om. Ikke? Altså, det er bare essensen i det, at mennesket er syndigt, og præcis. At det, ved troen kan man opnå frelse alene, og ved troen på, at ligesom Jesus... Det er... Sådan hænger sammen. Skal det komme? Tak for i dag. Man skal samle af, undskyld. Man skal samle af. Ja.